Goddag, jeg hedder Mikkel. Jeg har i mange år tænkt på, at det kunne være interessant at optage nogle filmklip med nogle af mine lidt ældre familiemedlemmer. De har jo på mange måder levet et helt andet liv. Ikke nødvendigvis dårligere, men bare anderledes end det, jeg har levet. Den verden, som de oplevede, den findes ikke mere. Alting har forandret sig. Og jeg synes, det kunne være interessant at gemme nogle af de oplevelser, de har haft. Helt almindelige oplevelser. Hvordan det var at gå i skole, hvordan de boede, hvad for nogle faciliteter de havde, hvordan det var at spise, og hvad de spiste, og hvordan de arbejdede. Det kunne jeg godt tænke mig at gemme, så jeg selv kan huske på det, og så mine børn kan se det, og måske en dag deres børnebørn, så de kan undre sig over, hvad der var for en mærkelig verden dengang i det 20. århundrede. I den her omgang, der får du en samtale at se, som jeg har haft med min gamle far, Gunnar. Den er helt uredigeret, og det går ikke særlig hurtigt. Vi tager det stille og roligt i det tempo, som der nu er, når to mennesker snakker sammen. Så jeg håber, at du vil nyde det, og måske vende tilbage på et tidspunkt, når jeg får lavet nogle flere optagelser med nogle af de familiemedlemmer, som har haft nogle helt anderledes liv end min far. Ja, jeg hedder Gunnar Svendsen, og jeg er født i 18. april 1939, det vil sige, jeg er et førkrigsbarn. Og jeg fylder så 87 år i næste måned. Hvor meget kan du huske fra krigen? Jeg kan huske enkelte billeder fra krigen. Altså, vi boede jo, jeg kan ikke huske, at det første sted, jeg boede, det var noget, der hed Spaniensgade. Nej, det vil sige, det allerførste, jeg har været på Svedbergs hjem. Og så har jeg været passet hos en moster Dagny ude på Amager. Og så blev min mor gift med min far, og så boede de et kort stykke tid i Spaniensgade. Og det kan jeg ikke huske noget som helst om, det der ting. Men jeg kan huske, så flyttede vi til Nyboder, og min far var marinesoldat. Og marinesoldater, de kunne få lejlighed i Nyboder. Og det kan jeg huske. Der boede vi i en lille lejlighed derinde, Elstørsgade nummer 13. Og det var jo så under krigen. Jeg tror, mange tænker på Nyboder som sådan lidt gammeldags sted nu, men hvordan blev det opfattet dengang? Jamen, det var da også gammeldags. Det er jo bygget af Christian den 4., så det er jo gammelt. Men det var kendt for at være nogle gode lejligheder. Det var velholdte, og der var god styr på tingene. At man kunne sige til, hvis der var noget, der skulle repareres, så blev der repareret og sådan noget. Det var en god lejlighed. Og Nyboder var jo, da det blev bygget, et kæmpe fremskridt sammenlignet med kvartererne, som de var inde i København. Det var jo meget, meget bedre boliger, dem der. Det var jo små rækkehuse, og folk boede nede ved jorden, og der var efter datidens forhold meget gode forhold. Hvordan så resten af København ud på det tidspunkt? Det har jeg jo dårligt husket. Jeg har været en helt lille dreng, eller på 4 år, eller så jeg kan ikke huske, hvordan. Men jeg ved, at min mor arbejdede på en grønforretning i Rigensgade, og der kom jeg jo en gang imellem, det tager ret tit, faktisk næsten hver eftermiddag, denne grønforretning, fordi den børnehave, jeg gik i, den lukkede jo tidligere end forretningerne. Og min mor var jo på arbejde, så jeg blev hentet af grønlanderens bud på sådan en trehjulet cykel, og så hentede han mig i børnehaven, og så kørte den ned, og så var jeg de sidste timer i grønforretningen. Og jeg kan huske, at der var vagtparade. Det var de tyske militære, der gik op og ned af Store Kongensgade. Og det var jo sådan vældig flot for sådan en lille dreng at se på. Hvor meget kan du huske fra selve krigen? Ikke noget særligt. Jeg kan huske sådan nogle enkelte billeder. Jeg kan huske, at vi gik jo hjemmetur ude på lang linje. Det ligger jo lige tæt på Nyboder. Og der kan jeg huske, at vi var ude og se massevis af mennesker var derude, og vi kunne se, at skibene lå og brændte oven ved Holmen. Og det var så der, hvor det danske flåde sænkede de danske skibe, hvor tyskerne ikke kunne få dem. Og der gik lige nogle af dem og sådan noget. Og det kan jeg huske, at jeg var ude og se. Jeg vidste selvfølgelig ikke, hvad det var, der skete, men det var sådan en stor begivenhed. Der var masser af mennesker ude at se på de her skibe, der lå på siden over ved Holmen og var ødelagt. Med den lejlighed, der blev min far jo også interneret ude på Holmen. Men ikke ret længe.
Jeg kan huske, du fortalte, at I var gået ned for at kigge efter, at der havde været en bunkning, eller hvad var det? Ja, i Gernersgade Kaserne, der sprængte tyskerne porten ind til Gernersgade Kaserne. Og det var Niam i forbindelse med det, der skete ude på Holmen. Og der var min mor og jeg, vi var over, der boede kommandanten i Nyboder, og han boede derovre, havde kontor derovre. Det var sådan en slags ejendomsadministrator for Nyboder. Og han vidste, hvad der var sket derude. Og der var vi jo, og jeg senere fået at vide, at vi var derovre for at få at vide, at der var sket noget med min far. Der var nogen, der blev stået ihjel og sådan noget derovre i de der træfninger, der var med tyskerne. Og man vidste jo ikke, hvor slemt det var. Og der kan jeg huske, at vi gik derovre i Gernersgade, og jeg synes, der lå sådan stakke af glasgård, der var lige så høje som mig. Det var fejet sammen. Og det var sådan, da de sprængte den der port ind til Gernersgade, der var alle ruderne i Gernersgade, de var gået i stykker. Og der står sådan som et billede for mig. Jeg kan se billedet af gaden der, sådan for min i erindringen. Men selvfølgelig, hvad de snakkede om og sådan noget, det vidste jeg jo ikke noget om. Kan du huske, om du var nervøs for noget der? Nej, overhovedet ikke. Det tror jeg ikke, jeg var. Men min mor har selvfølgelig været det. Ja. Hvordan så det ud hjemme hos jer der i Nyboder? Jamen, det var sådan en lille... man kom ind af døren ude fra Gernersgade, der gik man ind ad en grøn dør, og så kom man ind i et køkken. Det var så ham, der boede ved siden af os. Han boede ud mod gaden. Vi boede ud mod haven eller ud mod gården. Og så gik man igennem hans køkken, og så kom man ind i vores køkken. Og når man gik videre, så kom man så ud i haven. Og så var der 2 små værelser. De var meget små. Der lå en stue og soveværelse derinde bagved. Og der boede vi i. Var din lillesøster født på det tidspunkt? Nej, hun er først født, da vi flyttede til Husum. Så I boede bare jer 3 der? Ja, ja. Og jeg var jo ikke min fars barn, da jeg først fået at vide senere. Det var min mor, der havde fået mig som ugift. Men havde du så dit eget værelse? Nej. Man sov hos forældrene. Hvor gammel var du, da I var lidt? Ja, du kan næsten regne ud, at krigen startede i 1940. Jeg er født i 39. Og vi flyttede til Nyboder omkring 41-42 eller sådan noget. Så jeg har været 3 år, da vi stadig flyttede derud. Og hvor længe boede I der? Men vi boede der til 45, tror jeg. 46. Så flyttede vi ud til Husum. Så var min far ikke i marinen mere. Marinen blev taget af tyskerne. Og så kunne vi ikke bo i Nyboder mere. Ærgerligt nok. Så fik vi en lejlighed derude i Husum, og Husum, det var langt af helvede til, altså sammenlignet med at have boet inde i Nyboder. Hvad var det for et sted, I boede i Husum? Det var sådan noget socialt boligbyggeri. Det var datidens Værbypark. Det var sådan et socialt boligbyggeri. Vi havde en 2-værelses lejlighed også derude. Det var, hvad man kunne få, når man kun havde 1 eller 2 børn. Men hvordan var miljøet derude? Var det almindeligt sådan arbejdere? Og... Ja, det var det. Det var sådan et almindeligt arbejderkvarter. Det var sådan set udmærket boliger. De var ret nye, men de var meget primitive efter vores standard. Altså i sådan en 2-værelses lejlighed, der var der 1 radiator inde i stuen. Det var, hvad der var oppe fremme i huset. Og der var jo ikke isolerede ruder. Så om vinteren, når det var frostvejr, så lå der altid håndklæder i vindueskarmen, fordi kondensvandet drev ned af de der ruder, når det var koldt udenfor. Var der koldt inde på soveværelset så? Ja, der var koldt. Der havde man en tyk dyne på, og nettøj og sådan noget. Var det sådan moderne med køkken og bad og toilet inde i lejligheden? Nej, der var ikke bad. Der var et toilet. Og der var sådan set plads. Toilettet var forholdsvis stort. Det var sådan, om det var lavet til, at man kunne godt indrette bad, når det blev muligt. Men der var ikke bad i min barndom. Hvor tog I så bad henne? Vi tog ikke bad derhjemme. Altså, jeg har aldrig...
Jeg aner ikke, hvordan mine forældre vaskede sig, men jeg fik jo bad i skolen. I skolen havde man bad hver 14. dag. Var det så kun hver 14. dag, I fik et bad? Ja, så begyndte jeg jo så at gå til sådan noget sport også senere. Der badede vi jo tit, altså, men ellers var det normalt, det var, at man fik et bad hver 14. dag. Var det sådan det almindelige blandt børn? I dag vil man jo de fleste sige, hvis ikke du får et bad hver dag, så lugter du grimt og sådan noget. Men hvordan var det? Var det almindeligt sådan? Ja, det har været mere eller mindre. Og jeg ved slet ikke, hvornår min far fik bad. Det tror jeg slet ikke, han fik. Jeg ved ikke, hvornår han har vasket sig. Altså, det, og min mor på samme måde. Hun havde jo ikke nogen mulighed for at få bad nogen steder. Var der ikke også badeanstalter og sådan noget? Jo, der var badeanstalter, men det var inde i København. Der var jo... nej, det var vi boede, kan jeg ikke huske, der var en badeanstalt. Ude i Bagsværd var der en badeanstalt i Bagsværd skole, for eksempel. Men I havde toilet inde i lejligheden? Det er toilet der, ja. Hvordan så det ellers ud i sådan en lejlighed der? Det har så været, hvornår har det været, 5-46 eller sådan noget, I boede der? Og så boede vi der i nogle år, så vi blev 2 børn, og efterhånden så flyttede vi, så vi fik en anden lejlighed, 2 værelser og kammer. Men det er altså hele min tidlige barndom der, med os og min lille søster var der boede vi i en 2-værelseslejlighed. Og hvordan fordelte I jer så der? Altså, Ja, det var lidt forskelligt. I perioder, vi havde en køjeseng inde i soveværelset, der sov mig og min far. Jeg sov ovenpå, og han sov nedenunder, og så stod der i seng, der sov min mor, der sov min lille søster i sengen og se. Og hvordan med køkkenet? Hvordan så det ud Ja, der? det var sådan et lille almindeligt køkken med et gasbord, hvor der stod gasapparater på, og så en gasovn nedenunder. Der var ikke noget køleskab, det fik vi først meget senere. Hvad gjorde I så med friske varer, mælk og ost og smør? Og Jamen, det mest man kunne gøre, det var, at badeværelset havde et vindue udad, og der var sådan en niche der, en vinduesniche. Og hvis man åbnede badeværelsesvinduet, så kunne man stille nogle ting derude. Og så om vinteren, der kunne de godt stå derude og være nogenlunde kolde. Men det var altså det mest kolde, vi havde. Men hvad regnede man så ikke med, at tingene skulle holde så længe? Købte man ind oftere? Og der kom jo mælkemand hver dag for at stille mælk ud med dørene, ikke? Og så stillede man de tomme flasker ud til dem. Der kom mælkemand hver dag med frisk mælk. Hvad med kød og fisk? Sådan noget? Ja, det har jo været noget, der skulle holde meget kort tid. Ja. Hvad spiste I? Jamen, min mor var jo ret god til at lave mad. Hun havde arbejdet i huset som ung pige i huset, og hun havde arbejdet i materialeforretning og sådan, så hun var ret god til at lave mad. Og det var sådan, som jeg husker det, sådan det meget forskellige, altså en helt almindelig retter, frikadeller og stegt sild og koteletter og sådan. Det var egentlig, jeg har aldrig oplevet, at vi fik dårlig mad. Og så fik man 2 retter. Man fik en kødret, og så noget grød eller sådan et eller andet, der skulle give kalorier og fylde op, ikke? Altså, men 2 retter mad, det fik man hver dag. Hvad fik du med i skolen? Det fik vi en madpakke. En smurt madpakke med hver dag. Og det gjorde min mor udmærket. Hun lavede nogle udmærkede madpakker. Hvornår begyndte du i skole? Da jeg var 7 år i Husum skole. Husum skole havde været brugt til flygtninge, tyske flygtninge, som min årgang var de første, der startede i skolen som skolebørn. Jeg havde en kammerat, der var lidt ældre. Han havde gået i skole i en villa et eller andet sted, fordi skolen var optaget af flygtninge. Men vi kom så over i Husum skole, og den var jo ret ny, helt ny. Det var sådan en Aula-skole. Der gik faktisk, mens jeg var der 1600 elever på den skole. Og den var delt fuldstændig i 2 dele, en pigeskole og en drengeskole. Altså, pigerne gik ind til den ene side, drengene gik ind til den anden side, og så var man fuldstændig delt op. Skolegården var også delt op i drengegård og pigegård,
Og det var nærmest det var strafbart at bevæge sig over i den forkerte gård. Der var nogle gange nogle af de frække drenge, der sneg sig over i pigegården og kaprede ind af pigerne og hev hende over i drengegården. Men det var sådan noget, der blev straffet. Hvordan straffede man børn i skolen engang? De fik en på siden af hovedet. Var det lovligt at slå børn dengang? Nej, det var faktisk forbudt, men alle gjorde det. Altså forældrene gjorde det jo også, og det var den måde, man opdragede børn på. Det var faktisk forbudt at stå i hovedet. Man måtte bruge spansrør og stå dem i røven med spansrør. Det var tilladt, men ikke at stå i hovedet. Men ingen rettede sig efter det. Nu blev du jo selv skolelærer senere, Ja. mange år senere. Ja. Men hvad husker du som sådan de største forskelle på den skole, du gik i, og så den skole, du kom ud i og underviste i senere? Jamen, den første rigtige skole, jeg var på, det var det første år, som lærer var jeg på en observationsskole nede i Sønderjylland. Men det var jeg kun et år. Jeg var forlovet i København med Dorte, og jeg havde bare lovet at tage et år dernede på den der skole inde på Lottenhøj. Og så jeg kom tilbage, der kom jeg på Bagsværd skole, og det var en rigtig gammel, traditionel folkeskole. Og med en masse gamle, forbenede lærere. Så der var ikke den store forskel på Bagsværd skole, som den skole, jeg selv havde gået i. Så der var jo alligevel gået, hvad er der gået, en 10-20 år imellem du gik i skole, og så da du startede med arbejde. Ja. Men der var ikke sket ret meget. Ikke det store forskel, nej. Det kom først senere. Hvornår oplevede du, at der sådan kom et skift i skolen? Jamen, det gjorde der jo, da man byggede den nye Værebro skole. Og ansatte en meget kendt pædagog, der hed Henrik Sedinius, som skoleleder derude. Han blev nærmest sådan headhunted af Gladsaxe Kommune for at få en progressiv lærer ud i den der nye skole, der blev bygget ud i Værebro. Og han var virkelig en fantastisk person. Sådan en meget karismatisk leder. Hvordan oplevede du af de ændringer i skolen? Hvad var det for nogle ting, der blev lavet om? Jamen, det var kommet så småt på Bagsværd skole. Jeg kan huske, der var et meget kendt provopar. Et par unge pædagoger, der skrev Den Lille Røde for skoleelever. Den Lille Røde, det var deres Mæves ser på, da han lavede Kulturrevolutionen. Men de der to provolærer, de lavede Den Lille Røde for skoleelever. Og der stod for eksempel, at børnene skulle prøve, om de kunne få lov til at sige du til deres lærer. Man sagde jo de til lærerne. Og der kan jeg huske, da jeg havde en klasse sådan i fysik, så kom de har været i til 8. klasse cirka, og spurgte, om de godt må sige du til mig. Og så sagde ja, det måtte det. Jeg følte mig meget på linje med de der moderne skoletanker. Og de fik lov til at sige du til mig. Men det sjove ved det var, at de gjorde det ikke. De blev ved med at sige de og Svendsen til mig, selvom jeg havde sagt, at de måtte godt sige du til mig. Der har jo så været en overgang, hvor at der må have været en masse lærere, som sådan ligesom var vokset op i en lidt mere gammeldags skole, og så jer, som kom, og måske med lidt friske kræfter. Hvordan oplevede den der skift? Jamen, der var en stor skift mellem os. Vi var en stor gruppe af unge, progressive lærere på Bagsværd skole, hvor jeg var. Og så var der en endnu større gruppe af gamle, forbenede lærere. Og de var virkelig for gamle og forbenede. Prøvede de at holde fast i det, der var? Ja, de gjorde de. Og problemet var, at der kom en ny inspektør på Bagsværd skole samtidig med mig. Han var egentlig en fornuftig og god mand, men han havde været formand for lærerforeningen i mange år. Og han kendte alle de gamle lærere på skolen, han kendte ikke så meget de nye lærere. Og han varetog i for høj grad de gamle lærers interesse. Så det var dem, der fik ret altid. Men så kom der en ny skole derude i Værebro, og der kom Dorte ud. Dorte arbejdede jo et enkelt år på Bagsværd skole med en klasse af dem, der flyttede ind i Værebro. Hun startede med en første klasse der med, jeg tror, der havde været 10-12 børn, og så hver uge kom der nye børn ind, efterhånden som de flyttede ind i Værebro. Så den sluttede ved at være en stor klasse, så som det flyttede over til Værebro skole. Og det var
fantastisk at kunne klare det der. Det er mange af de der børn, der kom ind fra København, de kom med en psykolograpport i rygsækken og havde mange problemer med, og der var virkelig nogle svære typer, hun fik der. Men det var en værebrugsskole, og det var en rigtig spændende og god skole. Og det er den sådan set stadigvæk. I din barndom, hvis vi lige går tilbage der, Ja. oplevede du jer som sådan almindelig middelklasse, eller fattige, eller rige? Ja, det tænkte jeg ikke nærmere over det. Vi var ikke fattige. Min mor var meget økonomisk, havde meget styr på økonomien. Det var hende, der styrede hjemmet. Hun skrev alt ned, og hun brugte af penge. Hun havde små bøger, hvor hun skrev op hver dag, hvad hun havde brugt i forskellige forretninger. Og hun havde helt styr på økonomien. Og hun gjorde alt muligt for at tjene så mange penge som muligt. Altså hun arbejdede hver dag i en grøntforretning. I begyndelsen inde i byen, senere i en grøntforretning ude i Husum. Og så gik hun med morgenaviser i 13 år. Hver morgen startede hun ganske tidligt med at cykle langt af helvede til at hente de der morgenaviser, og så cyklede op til Brøndshøj og delte dem ud. Og så kunne hun lige nå hjem og tage mig op og sende mig i skole. Og så skulle hun starte i grøntforretningen. Hvad lavede Svend, din far, eller i hvert fald ham, du voksede op med som far? Ja, ham som jeg betragtede som min far. Han var sporvognskonduktør. Han arbejdede vel også mange timer så? Ja, de havde jo en almindelig arbejdsuge, men den skiftede. De startede med at køre de meget tidlige vogne, hvor man var cykle ind til Nørrebro og Mise for at tage den første sporvogn. Og så fik de senere og sluttede så med at have de andre sidste sporvogne, dem der sluttede over middag. Og så rullede det hele tiden. Så de havde sådan set meget skiftende døgnrytme, og det for mange var det meget belastende. De fik ødelagt deres fordøjelsessystemer, alt muligt, fordi de aldrig havde faste tider til noget som helst. Hvor mange timer arbejdede man dengang, og hvor mange dage om ugen? Det har jeg ikke rigtig haft styr på, men det har nok været 40 timer dengang, vil jeg tro. Måske 42 timer. Det blev langsomt sat ned igennem barndommen og ungdommen. Da du startede dit første job, var det 5 eller 6 dage om ugen, og hvor mange timer? Det var 6 dage om ugen. Der arbejdede man også om lørdagen, men så var der weekendordning, så lørdagen sluttede kl. 2. Så var skolen åben om lørdagen? Ja. Vi gik også om skole om lørdagen. Til gengæld havde vi sådan noget, der hed 14-dageslov. 14 dage. Hvis ikke der var andre fridage, så var der en fridag. Det var dengang, du var arbejdet som lærer? Nej, det var da jeg var skoleelev. Okay. Lørdagsfrihed blev indført, da jeg var ung lærer. Jeg startede med at arbejde om lørdagen også, men så kom der lørdagsfrihed. For der havde næsten alle arbejdspladser havde lukket om lørdagen, og så måtte skolen jo også tilpasse det system. Boede du hele din barndom i Husum? Ja, det boede jeg jo i både. Jeg flyttede lejlighed, flyttede fra en 2-værelses lejlighed til en 2,5-værelses lejlighed. Og jeg boede jo hjemme, lige til jeg var færdig med min uddannelse som lærer. Var det almindeligt, at man boede hjemme? Ja, det var det. Man gik direkte fra skolen ud i uddannelse. Jeg skulle lige vente et år, for jeg var for ung til at komme på seminarie. Så jeg havde et år, hvor jeg arbejdede som bronzestøber ude i Herlev. Hos en gammel bryder derude. Jeg var blevet bryder i min barndom der. Og på et tidspunkt sagde jeg til formanden for brydeklubben, at nu måtte jeg nok holde op med at træne, for jeg skulle tjene nogle penge. Jeg var lige på seminarie, og jeg kunne godt lide at arbejde om aftenen og sådan noget, så det var nok kom til at knive at træne. Så sagde han, vent lige et øjeblik, jeg finder ud af noget, sagde han. Og så næste gang vi var træning, så kom han hen til mig og sagde, at der var en gammel bryder, der havde bronzestøberi lige ude i Herlev, og han kunne godt bruge mig. Så kom jeg der, og der var jeg rigtig godt over. Det var jeg faktisk rigtig glad for. Og det var sådan begunstiget, at hvis jeg skulle til brydestævnet et eller andet sted i provinsen, så fik jeg bare fri, uden at trække mig i løn. Under din uddannelse, fik man så SU, eller? Nej. Man arbejdede ved siden af, og så kunne man få nogle studielån, hed det.
Der fik jeg lige nogle mindre studielån, som jeg hurtigt betalte tilbage. Men stort set alle dem, der gik i min klasse, de boede hjemme, til de var færdige med uddannelsen. Det var den måde, forældrene hjalp deres børn til uddannelse. Det var, at de boede hjemme og ikke betalte noget for at bo hjemme. Hvornår kom det med SU? Og Ja, det kom jo senere i hvert fald, efter I var færdige. men det må alligevel være et stort skifte for Det mange. var et meget stort skifte. Altså i dag er det jo helt almindeligt, at studerende ikke bor hjemme. Men dengang i min klasse, der boede vi alle sammen hjemme. Det vil sige, på nær en, Erling hed han boede hos en moster og onkel i Husum. Der skulle han ind gennem deres soveværelse for at komme ind på det værelse, han boede i. Hvornår var det almindeligt, at folk de fik børn, dengang du var lille? Jamen, de fik det noget tidligere end nu jo. Det var normalt, at man fik børn i 20'erne. Men var i 20'erne. Ja, jeg tror, hvad var Dorte? 21 eller 22? Eller Ja, sådan det må noget? jeg deromkring, ikke? Ja. Ja, du var lidt ældre jo. Der var jeg lidt ældre end hende jo. Og min far var jo heller ikke, han var født i 39. Nej, han var født i 19. Han var 20 år ældre end mig. Jeg var født i 39, ikke? Så han var født i 19. Altså i dag, der vil man jo også næsten opfatte det som teenagefødsler, ikke? Eller hvad hedder det? Jo, nu var det ikke, jeg var jo ikke hans barn, det vidste jeg jo ikke. Men han giftede sig med min mor, ikke? Altså. Men i dag, der ser man jo meget ned på folk, der får børn, når de er 20-22 år. Ikke? Ja, det synes man er meget tidligt. Men i virkeligheden, rent biologisk, er det jo den rigtige alder at få sine børn i. Det er jo, da man er i begyndelsen af 20'erne. Ja. Det er der, kroppen er stærkest, og man har flest kræfter til alting. Ikke? Altså, men så er vi socialt er det jo det, så man skal bruge så mange år på uddannelse og etablering, så man bliver jo 30-40 år, før man har tid til at få børn. Er der nogle ting, altså verden ser jo noget anderledes ud i dag, end da du voksede op. Ja, det må man sige, ja. Og der er jo selvfølgelig mange ting, som er blevet bedre. Men er der også nogle ting, som du synes er blevet dårligere? Det er der jo nok. Det er bare svært at huske, hvordan det var præcis, og sammenligne det. Jeg synes, man behandler børn på nogen måde meget bedre nu, end man gjorde dengang. Også på nogen måde værre, ikke? Altså, der er meget, meget mere pres på børn nu, end der var dengang. Hvad tænker du på med pres? Altså, med, at de skal leve op til alt muligt. Deres udseende, deres tøj og deres skolegang og alt muligt. Skal de sammenligne sig med andre og være dygtigere end de andre, flottere end de andre og sådan noget. Det tænkte vi slet ikke på. Det tænkte jeg i hvert fald ikke på. Du gik ind i politik på et tidspunkt. Hvordan kan det være? Jeg tror, det havde noget at gøre med min far. Min far var meget politisk interesseret. Han var i det hele taget et menneske, der er interesseret for mange ting. Han læste mange bøger, og han abonnerede på dagblade og sådan noget. Og han var vokset op i yderste fattigdom på Nørrebro, det ydre Nørrebro. Og han, som sådan en tænkende arbejderdreng, der blev han jo sådan politisk vaks og blev kommunist. Kommunisterne var jo de eneste, der stod til venstre for Socialdemokraterne, og der var mange af de der, hvad skal man sige, politiske vagte, der syntes, at Socialdemokraterne havde været alt for tyskervenlige under krigen. Så hvis man ikke var socialdemokrat, så var man kommunist dengang, ikke? Og han var medlem af det kommunistiske parti lang tid. Så de blev også, kommunisterne blev opfattet anderledes, end de nok gør i dag? Ja, det gør de. Der var mange intellektuelle, var jo kommunister dengang. PH og altså nogle, de var jo kommunister, sagde man. Først og fremmest, de i virkeligheden var rigtige kommunister, men de var venstreorienterede i hvert fald, ikke? Og det skældede man ikke rigtig med. Var du også medlem af kommunismen? Nej, jeg har aldrig været medlem af partiet. Så hvornår blev du interesseret i? Jamen, jeg kan huske min skoletid, da nogle gange så diskuterede vi jo politik i skolen, og der betragtede jeg mig selv som kommunist. Altså, jeg forsvarede kommunisterne, når vi diskuterede, men jeg har aldrig været medlem. Og jeg lyttede meget
en selv til Axel Larsen, når man kunne høre ham i radioen. Han var jo en meget markant stemme i den tids politik. En meget velformuleret formand for Danmarks Kommunistiske Parti. Og han var meget tit i radioen. Og jeg synes, han var meget, meget fornuftig at høre på. Hvor meget forholdt man sig til sådan den relation til kommunismen i Sovjetunionen dengang? Jamen, dengang, der var det, der foregik i Sovjetunionen, var jo lidt et foregangsland set fra vores side. Altså, nu dage brødrene lyster i øst, ikke? Altså, det var over i Sovjetunionen, at fremskridtene skete. Var man slet ikke opmærksom på sådan den totalitære del af det system? Det kom først væsentligt senere, tror jeg. Det var jo heller ikke meningen. Hvis man fulgte kommunisternes teori, så er det jo meningen, at arbejderne skulle overtage magten, og så skulle de uddelegere den til folket. Men de nåede kun at overtage magten, de uddelegerede den aldrig. Og det var jo det, der var, der til sidst endte galt, ikke? Altså, Men da du så gik ind sådan i partipolitik, det var så i SF. ja. Hvornår var det? Jamen, det var, da den blev dannet i 56. Der skete jo, ja, det var efter opstanden i Ungarn og sådan noget, der skete der jo et brud i Danmarks Kommunistiske Parti, og Axel Larsen, der havde været formand i mange år, han gik ud af partiet og dannede SF som en protest mod det, der skete i Sovjetunionen. Og han havde en basis af en masse forskellige af de der venstreorienterede grupper, studiekredse rundt omkring, sådan marxistiske studiegrupper og sådan noget. Og dem byggede han basen for SF på. Der var blandt andet Henrik Sidenius herude i Gladsaxe. Han var i sådan en studiegruppe, og det var dem, der startede SF i Gladsaxe. Det gjorde de. Det var meget tidligt. Det er som en af de første partiforeninger. Nu fylder du, som du også selv sagde i starten, snart 87 år. Ja. Når du kigger tilbage sådan på dit liv, hvordan synes du, det har været? Jamen, det er jo svært at sætte på. Jeg har ikke noget at klage over. Jeg har været heldig på mange måder. Mit liv har været nemt på den måde. Vi har ikke haft krig eller kriser. Jeg har haft et arbejde hele tiden. Jeg har haft et rimelig godt helbred, og jeg har kunne gøre det, jeg gerne ville. Jeg har jo ikke været rig, men jeg har kunnet leve en rimelig tilværelse igennem hele mit liv, så jeg skal ikke klage over noget. Jeg har fået et par dejlige børn Og nogle børnebørn. og et par dejlige børnebørn. Ja. Ikke at forglemme. Nej, bestemt ikke. Hvad bruger du så tiden på nu? Ikke noget særligt. Jeg er mindre på at dø. Det må godt vare lidt endnu, ikke? Jo, det må det godt. Jeg er nysgerrig for at se, hvad der sker. Men altså, jeg kan jo ikke yde noget mere. Jeg skal være glad, hvis jeg kan overleve sådan nogenlunde. Ja. Jamen, det håber vi på, du kan længe. Vi har jo aftalt, at vi skal holde 90-års fødselsdag. Ja, lad os se. Fremtiden er kort, når man når op i den alder, som jeg har.